hvis vi starter med at opskrive de to matricer, som er angivet i dokumentet, så A, som er lige med matricen, som har række 1, 1, 2, række 2, 3, 4, og matricen B, så går vi over til MATLAB. Og hvis du ikke er bekendt med MATLAB endnu, så er den her store vindue, som er åben lige nu, command prompt eller command window, og den her del, som hedder current folder, det er til dine dokumenter. Jeg har kaldt den her dokument test file, og jeg har opskrevet det, så lad os bare slette det. Og den her, det er til vores variabler, og ja, kun variabler faktisk. Så lad os opskrive vores matricer. A, og man skal skrive to brackets, hedder det på engelsk. Så 1, og så 2, og så med semikolon, og så for det skelne mellem rækker. Og så 3, og så 4. Det skulle være vores A-matrix. Og vores B-matrix skulle være 5, 6, jeg skriver 5, 6 og 7 og 8. Og det skulle være med semikolon her. Ja. Og vi kan gøre regneoperationer med disse to matricer. Men lad os først køre den. Vi kører den. Ja. Og i command prompt vises de begge A, som er lige med det, som vi har skrevet det før, og B, som er lige med det samme, som vi skrev lige før heroppe. Så syntaksen for det er, at du skal skrive den ind i de firkantede parenteser, og for at skelne imellem rækkerne, så skal du skrive det med en semikolon. Så med disse to, eller gemme på den, så det ikke bliver vist heroppe i command prompt med semikolon her, og så semikolon her. Så hvis vi kører den væk, så bliver deres resultat i hvert fald ikke vist i command prompt. Så vi kan sige A plus B. Og A plus B, A minus B. Og A gange B. Og vi kan også bare fortsætte med det. A divideret med B. Og så lad os se, om den regner for os. Fornemt. Så det vi startede med, det var, at vi plussede de to matricer. Og den har givet os svaret her. Og så minusede vi de to matricer, og vi har svaret minus 4, minus 4, minus 4. Og så har vi ganget de to matricer, og vi har svaret her, og ja, you know the drill. Den sidste her. Det var det. Man kan lave sorting, så for at video ikke skal være for lang, så gemmer vi de andre opgaver til næste video. Men det var i hvert fald det.